drengens. I dag skal vi spille med en af de mest, jeg ved ikke, underrated karakterer, vil jeg næsten sige. Det er Gale. Gale her. Altså en karakter, som ligesom har en snekanon, eller jeg ved ikke engang, er det en leafblower? Jeg ved ikke engang, hvad det der er. Det virker lidt som en snekanon. Hun skyder i hvert fald med snebolde, og en snowblower står der. Men Gale her skader for det første sindssygt meget med sit attack. Og for det andet har Gale et sindssygt special, der ligesom booster folk væk fra sig. Og på den måde kan man skubbe folk ud i zonen og sådan noget, når man spiller i showdown. Så min plan er lidt, at vi skal prøve at spille med Gale i dag. Jeg vil gerne have Gale længere op. Og en anden ting, jeg har med Gale her, det er, at jeg godt kunne tænke mig på et tidspunkt at få opgraderet ham noget mere. Men han er ret lav level lige nu. I kan se, at jeg kun opgraderer ham til level 5. Det er ikke så godt. Jeg har ikke mere guld overhovedet, og jeg gider egentlig ikke rigtig lige bruge penge på guld lige nu. Det synes jeg vil være lidt spild af penge. Så i hvert fald, vi skal prøve at spille med Gale, og jeg håber lidt, det kan gå ret godt, vil jeg sige. Hvem kommer vi imod her? Okay, der er ikke nogen, der sådan er specielt gode. Alle er bronze eller unranked. Og jeg er den eneste, der er ranked her, og jeg er diamond. Eller jeg har været diamond. Okay, lad os lige se her. Vi får lige den der ud. Kan vi ikke dem? Det kunne vi sagtens. Okay, vi skal lige passe på her. Okay, hvad er chancen lige for, at der kommer en shotgun mod mig? En Shelly eller Shelp. Den hedder ikke Shelly. Jeg tror, det er den her. Nej. Goddammit. Smut med dig. Dang it. Okay, jeg skal bare væk. Jeg skal synes bare væk herfra. Okay, det er virkelig skidt. 1300 liv tilbage. Okay, kan jeg få hende på noget? Overhovedet ikke. Det er en tabt kamp, tror jeg. Jeg får hende væk. Det er godt. Nej, jeg dør her. Jeg er ret sikker på, at jeg dør på det her. Oh my god, hvorfor har hun nogle healing ting alt muligt? Nej, jeg skulle bare fortsætte med at løbe rundt. Dang it. Okay, jeg vidste det der, det ville ske. Det er fint. Vi fik en fin plads. Det var faktisk et win, det der. Det talte som et win. Det var et godt starter game som Gale. Vi skal også tænke på, at jeg skal ikke vinde alle games. Så er det ikke sjovt. Okay, nummer 2 game. Og der er vi i dem. Okay, vi er mod sygt mange diamond rank. Hvad sker der for, at det ene game kommer mod folk, der er unranked og bronze? Og nu er jeg bare mod folk, der altså var diamond rank. Det er det skørt. Oh my god. Okay, jeg skal lige sørge for at få nogle lækre ting her. Oh nej. Nej. Dang it. Gå væk. Okay, jeg fik mad. Men vi skal også lige sørge for at få den der person ud. Dang it. Ikke alle de der fuckers kloner, eller hvad delen man kan kalde det der. Okay, hvis jeg nu bare løber den her vej. Skyder lige lidt derned. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her. Nej! Men jeg vidste ikke engang, at jeg havde så lidt liv. Jeg troede, jeg havde masser af liv. Nej, okay, det er fint nok. Rank 3 igen, endnu et win. Det tæller som wins. Altså, undskyld, hvis jeg er lidt stille på nogle af de her. Men jeg synes godt nok lige, at jeg er nødt til at koncentrere mig, hvis jeg skal spille med Gale her. Jeg synes, at Gale er god. Det er en god karakter, men det er bare, jeg har ikke opgraderet ham ret meget. Og jeg begynder at komme op i tier hurtigt, og det er altså ikke godt. Okay, lad os se her. Skal have nogle starter power cubes. Lad os få den der. Vi skynder os. God power cube lige der. Og endnu en power cube herovre, hvis vi lige kan få den. Det vil være ret nice. Lad os lige få ham derude også. Genial. Okay. Så skal vi bare have dem her ud. Det burde til gengæld ikke være det sværeste. There we go. Og så er den der også ude. Og sidste der. Nice. Okay, jeg har altså rimelig mange power cubes lige nu. Det burde altså også gøre, at jeg skader virkelig, virkelig meget. Okay, vi er mod en anden Gale. Oh. Den Gale har lidt flere upgrades end mig. Nej! Hvad sker? At der er en Mortis inde i buskæs. Oh my god. Det er det værste. Mortis, der bare gemmer sig. Jeg forstår ikke, hvorfor det er, at han ikke bare kommer frem. Jeg ved godt, der er sygt mange af jer derude, der bare skriver til mig flere gange. Jamen, hvis man gerne vil op, så skal man synes bare gemme sig igennem spillet. Og det gider jeg bare ikke. Det er så kedeligt. Man er nødt til at få nogle kills. Okay, hvis jeg kan få den her oppe, det vil være super fedt. Men vi skal også sørge for at få ham derude. Jeg ved ikke, om jeg kan. Jeg tror bare, jeg løber. Vi har taget powercuben, og nu løber jeg bare væk. Dang it. Okay, han kommer lige mod mig. Nej, jeg dør her. Jeg dør. Jeg dør så meget her. Dang it. Jeg er så færdig. Altså, hvad sker der? Jeg har taget så meget skade. Ej, det er en anden Gale. Hvorfor er der så mange, der spiller Gale lige nu? Jeg tror måske, Gale faktisk er en sådan rimelig... Folk kan godt lide at spille ham. Han er ikke dårlig jo. Okay, det er skørt. Det er virkelig skørt. Vi får ham ud i zonen. Han tager damage af det. Kan vi få ham? Please. Let's go. Nej, okay, det er fint nok anden plads igen. Altså, jeg har stadig ikke fået en første plads. Ham der havde også sindssygt meget power, mange power cubes. Det er altså ikke... Det går ikke mega godt med den her karakter.
Det kan være, vi skal prøve at hoppe ind i noget knockout mellem i stedet for. Vi er det mindst snart op på 15.000 pokaler? Hvad er Judex på? Nej, der er no way. Okay, han hælder virkelig ind. Det er altså ikke godt. Det går bare stærkt for ham. Okay. Vi har også et mål lige nu, om vi skal overhælde Frosty. Det bliver endnu sværere. Altså, jeg ved ikke. Det her spil, det bliver svært og svært for mig. Vi skal ind i knockout. Jeg håber virkelig, vi kan komme langt her. Okay, lad os se her. Vi har nogle teammates, der egentlig ser okay ud. Begge to er vist long range. Men de begge to er damage dealers. Det skader sindssygt meget, ikke? Og kan vi få en ud der? Det er lækkert. Godt kill lige der. Fantastisk. Og vi får en ud der, gør vi ikke? Nej, jeg rammer ingen af mine skud. Åh nej, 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 åh nej. Nej, jeg skal ikke rammes mere. Jeg skal ikke blive ramt mere. 1000 liv tilbage. Oh my god, det var close. Ej, min teammate døde der. Okay, nice. Vi rammer en. Jeg prøver bare at ramme dem nogle gange, fordi hvis vi kan få vores special attack, så burde jeg faktisk være good. Oh, nice! Han er død! Nice! Mega god hits, vi lige fik der. Det er altså også godt nok, at vi har en sniper på holdet lige nu. Dang it. Okay, jeg er død med det samme. Det der var nærmest bare selvmord at løbe ud der i marken. Det var dumt. Men faktisk... Åh, hvis min teammate er god nok, så carrier hun lige. Det kunne være ret nice. Kom så, Piper. Du kan godt. Hedder hun ikke Piper? Jeg tror, hun havde Piper. Jeg menede hende selv i en lang periode, så det kan godt være. Oh. Nice, det var den ene. Vi skal bare lige have ham derud. Nej, hvorfor løber hun nedad? Hun skulle bare fortsætte opad. Okay, det er fint nok. Vi prøver igen. Kom så, vi skal have den. Det er sidste chance, det her. Okay. Okay, jeg ramte der noget. Det er altid... Oh, fantastisk. Jeg kunne godt bruge, at min skud var hurtigere end det her. Nice! Sådan der, der var et win! Okay, vi klarede det faktisk utrolig godt i forhold til, hvad jeg havde regnet med. Altså, det gik mega dårligt i starten, men vi vendte den fuldstændig. Turnet lige game 180 grader, og så var det bare videre. Der kommer mennesker der. Nej, vi rammer ingen af vores skud. Hvordan kan det lade sig gøre overhovedet? Hold op, jeg har dårlig aim lige nu. Der ramte jeg da noget i det mindste. Ikke helt dårligt. Nice, jeg fik et kill der. Men min teammate døde også. Fik ham der! Okay, genialt, jeg lige brugte mit special der. Lad os lige få ham derude. Det ville ikke være helt dumt. Nice! Sådan der skal det være. Okay, det er bare op der. Oh. Jeg fik mit første hit, det er fint. Okay, er han død? Han døde faktisk. Fantastisk. Det er også dumt at løbe ind i buskene og gemme sig. Det er nok en af de dummeste steder at løbe ind. Okay, fedt. Vi fik den ene der. Og jeg tager sindssygt meget damage. Okay, vi skal altså lige holde os lidt tilbage her. Ej, min teammate healer ikke engang. Hold dig nu tilbage, teammate. Vi skal simpelthen ikke dø på det her. Det gider jeg bare ikke være med til. Okay. Så jeg kan få et hit. Et hit. Ja, fantastisk, vi fik ham. Okay, nice. Det der ene hit, det var nok til at slå ham ud. Fedt. Okay, vi prøver igen. Kom så. Altså, det burde kunne lade sig gøre at komme rimelig højt op med den her karakter. Den er ikke dårlig jo. Altså, det er egentlig en god karakter. Og nu er mit team ved 2 diamond ranks. Og de andre, de er altså kun silver og gold rank. Det er forholdsvis godt. Vi kan lade mig mod en Piper, som hvis hun rammer der, så havde jeg været død. Det var godt, hun ikke ramte. Åh, oh, der vi får ham derud. Gør vi ikke? Ej, dang it. Okay. Hvad var det der? What? Var det hendes? Okay. Det er skørt. Ja, den kommer igen der. Nej, okay. Altså, de her modstandere, de er sindssygt til at spille sammen. Hvad sker der lige for det her? Ej, hvis vi taber den her, gør vi ikke det? Jeg ved, vi taber den. Ja, okay. Der vil jeg ikke engang tage skylden for mig for den der. Det er utrolig ærgerligt. Det er virkelig, virkelig ærgerligt, at vi lige taber den der. Burde jeg egentlig begynde at spille med Bibi noget mere? Jeg føler faktisk, Bibi er en okay karakter. Den er bare virkelig close range, så jeg kan ikke rigtig gøre noget, hvis der er nogen, der spiller sådan på mere afstand. Okay, lad os se. Vi har nogle okay teammates her. Det er i hvert fald nogle gode karakterer, de er. Oh, imod Griff i hvert fald. Hvis vi kan få ham ud, vil det være super, fordi han skader meget. Han er ude. Genialt. Fik en mere ud der. Mega godt. Okay, hvis jeg løber her. Og så vi skyder op. Bum, han er død. Nice. Altså, jeg føler egentlig ikke, at det her det er helt dumt. Jeg føler, vi har fat i noget. Jeg kan ikke engang nå ind der. Men det kunne Griff åbenbart. Han bliver skubbet direkte ud i det. Se, de skal ikke løbe her, hvis jeg har min special. Fordi jeg kan bare skubbe dem ud i pikene, når de er der. De er instant døde på det. Ham der, han dør, hvis der er rimelig meget nu. There we go. Vi får ham ud. Fantastisk. Jeg tror faktisk, jeg var top damage dealer i det der game, var ikke det? Jo, det var jeg i hvert fald. Det var ikke engang meget, det var bare kun 16.000, men det er faktisk... Det var rimelig godt. Ej, min ene teammate AFK. Okay, vi fik en ud. Meget fint. Lad os se her. Vi skal bare lige have Griff ud her. Nej, okay, jeg får ikke engang killet.
Jeg vil gerne have killet. Okay, min teammate er mindst ikke AFK mere. Det er meget fint. Lad os se. Kan vi lige få et kill her? Det var meget fint at få ham deroppe med parfumen. Eller hende. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder. Lige i hovedet. Fantastisk. Der var et win. Det var lige det, vi ledte efter. Okay, jeg ved godt, det var planen, vi skulle bruge Gale igennem det hele. Men jeg tror faktisk lige, at vi prøver Bibi lidt. Vi har også hende opgraderet ret meget. Jeg vil gerne lige prøve at spille Bibi lidt. Fordi jeg føler faktisk, det er ret OP, specielt på det her map. Okay, lad os lige prøve at tage her. Vi er med nogle gode teams. Vi har en del range. Hvis I ikke er mod Mo. Mo er en af de mest OP karakterer. Det føler jeg i hvert fald. Det her, det gør, at de bliver stunnet, ikke? Og de bliver knocket tilbage. Det mener jeg. Det er derfor, den der bare låter op. Det gør vist det. Okay, så vi skal lige passe på ham der. Han er meget close range. Oh, han bliver skubbet lige ind i pikkene. Genialt. Okay, vi holder dem væk. Vi kan jo bare holde folk væk fra vores teammates. Det er jo egentlig rimelig smart. Genialt, vi får ham ind i alt det der. Okay, jeg bliver ikke ramt. Ikke ramt endnu. Okay. Vi har problemer. Vi har mange problemer her. Oh my god. Hvis jeg overhovedet skal have en chance for at overleve det her, så skal jeg være jordens heldigste mand, tror jeg. Nej, okay, jeg overlever ikke. Selvfølgelig gør jeg ikke det, men jeg har tænkt egentlig min special nu. Det kan jeg ikke klage over. Det er ret OP nemlig. Altså, jeg kunne selvfølgelig også spille Moe. Jeg føler faktisk, at jeg får lyst til at spille Moe nu. Der, vi får Moe ud. Det er fantastisk. Endelig fik vi den person ud. Det var lidt skidt, alle overlevede sidste game. Åh nej. Vi dør ikke på det her. Det gør vi simpelthen ikke. Vi dør bare ikke på det her. Oh. Han blev skubbet tilbage. Nej! Nej, hvor er det ærgerligt! Nej! Okay, min teammate har midten i det mindste. Han skal bare fortsætte. Hvorfor løber han igennem det der? Okay, hvis vi vinder den her, så er det seriøst heldigt. Det er meget heldigt, hvis vi vinder. Bare heal op. Teammate. Få masser af healing. Okay, jeg har skiftet fuldstændig mening nu. Vi skifter om til Mo. Vi skifter til Mo med det samme. Mo, vi skal have dig op, for du er en af mine bedste karakterer. Jeg synes, Mo er den mest OP karakter. Jeg tror egentlig også, det er det, der står på nettet lige pt. Mo er den bedste i spillet. Altså, det er uden tvivl. Der er ret mange, der siger, at Mo ikke er den bedste, men det er det. Det er den bedste. Det er det, der står overalt på nettet. Den damage er sygt meget. Den har det her mega OP attack med en drill. Hvis man virkelig kan finde ud af at spille Mo, så er den en af de bedste karakterer. Men jeg synes selvfølgelig også, at Stu stadig er god. Det er en af mine yndlingskarakterer. Derfor bliver det, tror jeg. Åh nej, dang it. Det der er bare det største problem for Mo, fordi Mo er meget slow attack karakter. Der går lidt tid imellem, hver gang han reloader. Så hvis man kommer i kontakt med en Edgar, så er man rimelig meget på spanden. Det er vores karakter herovre også. Hun er rimelig meget på spanden, hvis hun kommer i nærkontakt med Edgar. Vi skal bare have ham ud. Det er vigtigt. Nej! Han får ikke lov at heal, vel? Goddammit. Man skal ikke lade Edgar heal op. Når han er low, han er det bare om at gå for ham. Ja, vi er done. Er vi ikke? Nej, okay, det er vi ikke. Okay, vi er halvt done. Nice! Okay, vi vandt faktisk. Jeg havde ikke lige forventet, at vi vinder den runde der. Vi skal i hvert fald bare ikke i kontakt med Edgar, det er helt sikkert. Okay, vi sidder bare i midten. Venter på, at der kommer nogen i nærheden. Der. Åh, dang it. Okay. Jeg har mit special nu, så nu kan jeg faktisk godt tage kontakt til Edgar. Lad os lige gå sådan her. Vi tager ham derud. Genialt. Efter Edgar her. Nej, okay, jeg dør. Oh my god. Nej, taber vi synes den her runde. En sniper mod Edgar. Alene, der er ikke noget andet til at attack. Og Edgar kan bare stå bag den der, indtil han siger, hvad der hedder, power-up kommer. Fordi han power-upper jo ved bare at stå stille. Ja, det er skidt. Okay, jeg tager alt i mig igen. One-shottet simpelthen Edgar. Crazy nok alligevel. At man kan one-shot Edgar på den måde, det vidste jeg faktisk ikke engang kunne lade sig gøre. Okay, kom så. Nu må det simpelthen være nok. Nu skal vi ud og have nogle kills her. Okay, jeg tror lige, jeg holder afstand her. Jeg er lidt meget low. Okay, vi rammer der nogle skud ind imellem, men det er godt nok ikke mange. Altså, vi er lidt på spanden lige nu. Jeg er alene mod dem. Dang it, vi taber første runde. Oh my god, okay, vi skal lige hurtigt have... Nu må vi lige tage sammen her. Anden runde, kom nu. Nu skal du bevæge dig. De er altså også nogle gode karakterer her. Vores teammate går bare direkte ud og dør.
det er altså ikke, ikke helt heldigt. Hvordan kan en der springe? Og hvorfor vidste jeg ikke det? Hvordan vidste jeg ikke det der? What? Alright, altså vi er nødt til at komme op på de 15.000 pokaler i den her video. Det skal vi simpelthen. Jeg hopper ind game med Crow, men jeg hopper i Showdown. Vi har faktisk fået sygt mange coins lige der, fordi vi klarede et level i Battle Passet. Eller i vores Brawl Passet hedder det. Det er ret godt. Så vi har faktisk mange coins lige nu, vi kan opgradere for. Jeg tror dog ikke lige, at jeg vil opgradere lige nu. Jeg tror, hvis jeg skal opgradere noget, så skal det nok være Moe, faktisk. Det kunne godt forestille mig måske en god idé. Anyways, vi skal over have den her nu. Vi er nødt til lige at spille smart. Den her karakter er ikke den bedste karakter overhovedet. Jeg tænker ikke, at den er legendary og mega svær at få fat på. Men jeg føler egentlig, at Crow skal man passe meget på med at spille med. Fordi den er meget skrøbelig. Altså, et skridt forkert, og så dør man. Okay, genialt. Vi fik sygt meget skade ind på hende der. Mere skade der. Okay, hun er død. Hun er så død. Piper død. Let's go. Ikke dårligt, ikke dårligt. Oh, vi skal lige passe på dernede. For han poisoned. Han er poisoned. Det er meget godt. Poisoned igen. Han tager sygt meget skade her. Alright. Damage igen. Okay, jeg springer hovedet på ham. Jeg får ham. Nice. Der er et kill der. Okay, jeg skal altså også lige passe på her. Vi er nødt til at spille meget safe. Jeg skal bare samle point ind lige nu. Jeg går altså ikke efter kills. Og jeg løber lige fra ham der. Jeg skal ikke i nærkamp med nogen. Ikke med den her karakter. Det går simpelthen ikke. Okay, nevermind. Måske skal jeg nærkamp med en. Måske hvis jeg kan få ham der, så er det ikke helt dumt. Oh. Hold up. Har vi den? Kan vi få ham ud her? Han er poisoned. Altså, han er fanget derude. Når zonen kommer, så er han færdig. Okay. Altså, jeg er nødt til bare at vente her. Okay, han er poisoned. Poisoned igen. Right? Okay, jeg skader ham sygt meget med mit poison attack her. Nice! Vi får ham der! Okay, jeg har aldrig spillet så godt med Crow. Hvad sker der? Okay, man skal virkelig bare holde sig på afstand. Det der var vildt jo. Oh my god, jeg spillede godt. Okay, skørt. Vi skal have et win mere, så er jeg søgt deroppe. Okay, vi skal have den her. Kom så. Vi er mod en masse gode spillere. Okay, der er en, der er i højere diamond rank end mig, men altså... Det kan godt lade sig gøre. Det kan godt lade sig gøre. Der er en lille chance for, at det sker. Men hvis det sker, så er det rimelig nice. Altså, hvis jeg nu kan poison ham. Han er poisoned. Ej, dang it, jeg dør her. Nej, jeg dør som nummer 10. Nu mister vi det hele igen jo. Altså, hvis jeg ikke ranker godt i den her match, så kommer vi ikke derop. Jeg skal selvfølgelig vende mig til ikke at jagte fights. Jeg skal bare løbe. Fordi det er virkelig dumt med Crow. Man kan ikke jagte en fight med Crow. Så dør man. Det er simpelthen fysisk umuligt. Fysisk umuligt. Hvor laver jeg det? Fysisk umuligt at dræbe en person i nærkamp med Crow. Det kan ikke lade sig gøre, tror jeg. Så skal de i hvert fald være meget low. Okay, se de her. Der er i hvert fald meget damage ind på dem her. Det tager godt nok sin tid, vil jeg sige. Lidt for meget tid. I forhold til, hvad jeg lige havde tænkt mig at bruge på sådan noget. Åh oh, nej, og nu kommer der en person. All good, all good. Vent. Hold op. Det skader meget der. Ikke dumt, ikke dumt. Se, nu skal jeg lige passe på Moe, der kommer bagved her. Og Stu dernede. Nej, så dør jeg. Var det en syvende plads? Okay, den går i 0. Vi har en lille chance endnu. Jeg skal selvfølgelig ikke dø på det der. Var det ærgerligt? Man får et win, og så taber man bare de næste 7 matches. Og hvad, hvis jeg bare lige får den her ud, så er jeg i hvert fald lidt mere power up end der noget. Okay, jeg skal ikke gå efter hende, det er helt sikkert. Vi går bare efter at sprede lidt poison ind imellem. Poison folk en enkelt gang. Prøv at se, om de dør på det. Hvis de dør på det, så tager vi selvfølgelig tingene. Og ellers så lader vi dem bare løbe. Jeg tænker bare, det er det, vi skal gå efter her. Det er sådan, Crow skal spilles. Bare en lille smule poison ad gangen. Okay, der er en person herovre. Han er helt dernede. Vi har chancen for at sætte den her ud. Vi skynder os at få kassen. Nice, den er smadret. Endnu en power cube. Genialt. Okay, der er også kun 5 tilbage. Altså, vi har sikret os en top 5. Det er ikke dumt. Okay, det der til gengæld er rimelig dumt, hvis jeg dør på det. Det skal jeg altså lige lade være med. Lad venligst være med at blive ude med at skyde det der. Han løber bare frem og tilbage hele tiden. Okay, se, hvis jeg lige kan få... Nej. Dang it. Dang it, dang it, dang it, dang it. Hvorfor sidder der en person over i den busk også? Okay, jeg løber. Jeg løber. Prøv at, jeg har vendet mig til det her. Jeg ved, hvor alle fire er henne.
Så jeg skal bare sørge for at holde mig i live. Hold mig i kanten. Poison dem ind imellem. Og så burde vi have en chance for at vinde her. Den her miner har lidt for meget liv i forhold til, hvad jeg lige kunne tænke mig egentlig. Eller Carl, hedder han så. Carl. Det er ikke så godt, hvis jeg kommer mod Carl til sidst. Og det gør jeg jo, fordi den her person, hvis jeg får ham, så er vi mod... Okay, jeg er han død. Til Carl. Jeg er så færdig. Carl har 14 power cubes. Der er så lille chance for, at jeg kan overleve det her. Men man kan sige... Carls... Oh my god. One-shotted. Carls attack ellers meget slow, så der ville være en chance. Men den er meget lille. Anyways. 15.000 pokaler. Here we go. Mythic. Og vi får en ny karakter. Eller nej, okay, det er bare en ny skin, er det ikke? Jo, det er. Oh my god, Mean Girl skin. Jeg håber lige, det var en ny karakter. Folkens, hvis I nåede den her video, kan du smide kæmpe like. Subscribe til kanalen, det vil jeg blive mega, mega glad for. Og ellers så er der faktisk ikke så meget andet at sige end. Vi ses bare i næste video alle sammen. Bare tryk på videoen på skærmen her, hvis du gerne vil se endnu mere fra mig af. Hej hej.